Det er fuldstændig vanvittigt at tænke på, men 2023 er literally lige om hjørnet. Altså det er så tæt på. Det er i sig selv. Lad os bare lige tage et moment lige og sige, what the fuck? Har du, ligesom jeg, også en lille penge? Så kan du købe billige og sikre FIFA 23 coins på fifacoin.com. Der er link til hjemmesiden i beskrivelsen. Husk at bruge rabatkoden Krause for at få 5% rabat. Alle køb er på eget ansvar. Men ja, det er fuldstændig vanvittigt at tænke på, men hvad der også er vanvittigt er, at jeg havde en to be fair, jeg havde ikke nogen idé til, hvad jeg skulle lave video i dag, men der skal en video op, og jeg tænkte, fuck it. Lad os prøve et lille sjovt koncept, hvor I måske kan vinde nogle penge. Det kan også være, at I ikke kan vinde nogle penge overhovedet. Det finder vi selvfølgelig ud af. Men ja, som I kan se på skærmen her, så har jeg altså 38 pakker. 38 pakker, mine damer og herrer. Ikke fordi jeg skal sidde og sådan åbne alle op sådan en efter en, og I bare skal sidde og se det. Men jeg kommer selvfølgelig til at åbne alle pakkerne. Og hvis jeg får noget godt, så viser jeg det der frem her. Og så kommer der til at være et lille sjovt twist. Hvis jeg pakker et Winter Wildcard, et af de nye, hvad hedder det, promo cards, så giver jeg 500 kroner ikke til en eller anden random af jer. Hvordan I vinder de penge, det finder vi ud af til den tid. Igen, det er ikke engang sikkert, at jeg får et Winter Wildcard. Men, og selvfølgelig, hvis jeg pakker flere, jamen, hvis jeg pakker to, så er det 1000 kroner. Hvis jeg pakker tre, så er det 1500 kroner, osv. osv. Det er 500 kroner per. Jeg pakker, så i ærligt, spørg om gang. Ærligt, altså, jeg sidder bare lige og scroller igennem pakken her. Jeg aner ikke engang, hvad fanden jeg har. Jeg har også lige, jeg har en draftlet pakke. Come on. Har jeg noget sådan specielt? I mean, it's not the best. It's not the worst. Vi får se. Ui. Vi tager vores første, jeg skulle til at sige decent pool, det er det jo ikke engang, men vores første, sådan et eller andet, wow, der er noget at vise frem, spiller her, det bliver Gabriel Jesus, og samtidig fandt jeg faktisk også lige ud af, for sådan en Eriksen og en lille cheeky Bentancur, ja, noget jeg faktisk lige lagde mærke til her, det var det her med, jeg kan godt huske det før faktisk, at fordi jeg har så mange pakker, så kan jeg ikke engang se alle pakkerne her, og jeg var også sådan, at da jeg scrollede sådan helt hen i enden her, og så jeg lige pludselig ikke havde flere, sådan, altså den stoppede på sådan på det her eller sådan noget. Så var jeg sådan lidt, jeg mener altså, jeg havde flere. Og der kom jeg så også frem til, jeg har i hvert fald den her. Jeg har jo meget en eller anden 85 plus spiller fra Argentina, Kroatien, Frankrig og Morocco. En af de fire lande, der kom til VM semifinalerne. Og der er faktisk flere. Jeg ved ikke, om der er flere pakker end dem her længere hen. Så det kan være, der gemmer sig noget spændende nu. Så ja, lad os nu lige se. I hvert fald Gabriel Jesus første decent pick i. Og vi fortsætter med, vi får en Federico Valverde i en 75 plus. To be fair, igen, jeg ved bare, at for så sjovt nok i starten gik han for meget. Han går nok ikke for en skid længere. Vi kan ikke sælge ham anyways. Yes, vi sidder så her 40 år senere. Stadig ikke kommet i nærheden af noget godt overhovedet. Så ja, det ser jo ikke super godt ud. Der må gerne lige, der skal være et eller andet sjovt at vise i. Yeah. Altså i stedet for, lad være med at være sådan nogle små, jeg skulle til at bruge et eller andet mega dårligt ord. Men anyways, EA, altså for eksempel ikke give os lidt bort. En god start vil være ikke at give os lidt bort i hvert fald. Det vil jeg sætte pris på. Må gerne være noget, der bare er lidt værd at vise. Er det for meget at bede om? Det er nok for meget at bede om. Ui, et bort den her gang. Ja tak, hvem tager vi? En Tadic? Vi tager en 4-4 rated. Kom nu mand, det er stadig det højeste, vi har fået indtil videre. Så. Sometimes may be good, sometimes may be shit. Vi er lige nede på 20 pakker. Når jeg åbner den næste, så har jeg åbnet lidt af det halvdelen af pakkerne. Jeg ved godt, mange af dem har været nogle shit pakker, vi bare fløjet igennem. Men stadig, der har ikke været det mindste lille ting. Det har været meget, meget skuffende. Men it is what it is. Vi springer videre. To sjældne guldspillere. Walkout, det ligner Walkout. Hvem får vi? Vi tager en Brozovic. Vi tager en Walkout, mand. Det er ikke noget, vi burde sidde her og være lykkelige overhovedet. Det er virkelig, virkelig shit. Men faktum er bare, det er første gang, der var noget at vise. Så big ups til EA for det. Kom nu, mand. Og ja, jeg vil faktisk også sige, jeg sad legit lige før, jeg var sådan lidt, det var ret ambitiøst af mig at sige 500 kroner per Winter Wildcard. Jeg overvejede legit, at skulle til at sige sådan, altså, at, som det er gået indtil videre, kunne lige så godt bare sige 500 kroner per Walkout. Og så pænt godt, jeg ikke gjorde det, ventede tilbage efter. Det er smart ting af mig, virkelig smart ting. Og så er det jo selvfølgelig ærgerligt, for nu er noget, jeg kan sige det. Det har ikke sket alligevel. Men lad os se, om steamen fortsætter. To i streg. Nej, niks. Vi er lige nede på 13 pakker, og jeg ved ikke, altså, selvfølgelig, jeg skal heller ikke sidde og forvente, at vi bare pakker alt og alle. Men det gør vi tydeligvis. Vi pakker alt og alle. Vi pakker alle sådan 75, 76, 77, 78, 79 rated spillere. Dem pakker vi masser af, det er ikke det. Så tak, EA. Nej, but fuck ja. Legit, bro, altså jeg ved ikke, det er ikke, fordi vi skal sidde og forvente, at vi bare sådan pakker det ene special card efter det andet, den ene walker efter den anden. Men det har været decideret horribelt, det her indtil videre.
Det har været meget skuffet. Jeg havde virkelig håbet på, at der kunne komme et eller andet spændende frem. Og nu har vi også den her lille blandede sjældenspillerpakke tilbage, hvor der legit er sådan... Altså, en tredjedel af den her pack her er bronzespillere, bro. Det siger rigeligt. Vi får ham her, Avila her. Og det har bare været skuffende. Det har bare været skuffende. Jeg vil faktisk sige, altså som det står til lige nu, så burde den her challenge bare hedde pack et special card lige med 500 kroner. Fordi det selv der, som det ser ud lige pt, så vi ikke engang i nærheden skulle give nogen penge væk der. Det har været virkelig skuffende. Så skuffende, at den spiller, der kommer frem for den her pakke her, literally er en rare bronzespiller. Og en Gonzalo Ramos. Som lige tager... Nej, okay, jeg laver ikke den joke. Sorry. Men det er en stor penis. Vi er 11 pakker tilbage. Det føles faktisk vildt at sidde og sige. Det har været, jeg er blevet slået så hårdt ud af den her, at jeg egentlig bare sådan lidt, lad os bare få det overstået. Vi får en Zakaria, en Dennis Zakaria legend i Corner Premier League. Han er vanvittig i Corner Premier League. Nu er han også 4-4 rated der, så det hjælper selvfølgelig lidt på det. Han er faktisk rigtig god der, men det hjælper os ikke det store lige nu. Det vil jeg gerne indrømme. Og nu hopper vi lidt videre. Det er så en sølvspiller også, der kommer frem. Nu så har vi lige lavet fuldt hus der. Vi har lige haft en bronzespiller, der kommer frem. En sølvspiller, der kommer frem. Og selvfølgelig også guldspilleren. Det er håbløst, det her. Jeg er virkelig ked af, at jeg ikke kunne give jer en mere banging content. Altså, men hvad fuck er det her også bare? Der er legit 6 pakker tilbage. Vi har 3 forsvarsspillere simpelthen. 81 plus. Come on. Lad os se, hvad I har til os i posen. Vi får simpelthen en Kasper Schmeichel som den bedste. Og det er bare skuffende. Det er utroligt skuffende. Og jeg havde så simpelthen også lige alle 3 spillere i låst i forvejen. Nice. Anyways, der er 4 pakker tilbage. Vi har en 25k, en 35k, så må det være en 50k det her, og så har vi den her 85+. Så lad os starte ud med 25k-pakken her. Jeg har ingen forventninger at all, og med god grund. Det var ikke engang et board. Hvad er det her? Hvorfor snakker jeg med den her stemme? Okay, glem, jeg sagde alt om det. Hvem er vores bedste af, vi får slags her? Ja, vi har 2 pakker tilbage. Vi har en 50k-pack, vi har den af 85+. Jeg ved ikke engang, hvilken jeg skal starte med. Fordi, let's be real, begge 2 bliver fucking shit. Vi starter med den her 85+, fra en af de 4 semifinale lande ved VM. Og Nah, fuck off. Du laver sjov. Den eneste, hvad kan man sige, i godshøjen, gode spiller, vi har fået indtil videre, Brozovic, ham får vi i den her guaranteed, og den er jo untradeable. Nej, jeg er ikke gentleman, jeg er legit done. Af alle spillere. Oh my god, jeg kan ikke fatte det her. Hvis der nogensinde er noget, der har vist jer, at pack-openings i FIFA er en scam, så håber jeg da, at det her i hvert fald er det, der viser jer det. Sidste pack, lad os bare få det overstået. Meget passende, at vi i den sidste pack, som garanterer en 83+, får præcis en 83+. Hold nu kæft, det har været elendigt det her. Det har været decideret håbløst. Fuck at spille jeres penge på points. Lad være med at gøre det derude, så er det sagt. Selvom, jeg sidder ved det nogle gange og reklamerer for sider, der sælger points. Ja. Men det er en del af det, og jeg reklamerer for andre ting, så don't hate, lad være med at hate på mig. Jeg er ked af, at det ikke kunne blive til mere. Jeg håber selvfølgelig stadig, at jeg kan lave nogle af de her slags videoer i fremtiden. Måske også nogen, hvor der... Altså, det var også ret ambitiøst sat med en winter wildcard, men hey, fuck it, it is what it is. Måske kan jeg sætte nogle fremover, hvor det bare er walkout, så kan vi vinde 100 kroner eller sådan noget, og så uler vi nogle store packs. Det ved jeg ikke, vi ser på det. Andet er faktisk ikke at sige... En selvfølgelig som altid, mine damer og herrer. Tusind tak, fordi I er med alle sammen. Hvis I nyder videoen her, så glem selvfølgelig lige at gå ned og smid et like på den. Subscribe, hvis I mere. Og vi ses.